Velkommen til endnu en video her på min kanal. Da jeg startede med at investere i aktier for cirka et års tid siden, jamen der brugte jeg rigtig, rigtig meget tid i starten på at høre en masse forskellige podcasts omkring investering. Jeg læste også op på nogle forskellige investorforer for ligesom at få lidt mere inspiration omkring alt det her investering og hvad det var for noget. Der var dog en ting, som irriterede mig rimelig meget, da jeg startede som spritny grøn investor. Og det var altså det her med alle de forskellige aktier og investeringsbegreber, som blev brugt nu sidder jeg så altså her cirka et års tid efter, at jeg købte min allerførste aktie, og har heldigvis fundet ud af mange af de her investeringsbegreber, hvad de rent faktisk betyder. I den her video, der vil jeg så præsentere dig over for de seks investeringsbegreber, som jeg i hvert fald selv bruger allermest i min egen dagligdag. Så du kan jo finde notesblokken frem, din iPhone, din computer, whatever, et eller andet, du måske lige kan skrive et par korte noter til. For nu gennemgår jeg altså de her seks investeringsbegreber, og præcis hvad de betyder. Og det første begreb, som vi skal snakke om i den her video, det er nok også en af de lidt lettere, men en, der er rigtig, rigtig smart at vide, hvad er. Og det er nemlig begrebet, som hedder afkast. Og afkast, jamen det er egentlig bare sin enkelhed, enkelthed. Jamen så er det bare kursgevinsten og et eventuelt udbytte, som du har må have haft på dine aktier. Så man kan sige at i går træk, jamen så er et afkast, det er sådan set bare din fortjeneste, du har haft på dine aktier. Det andet begreb her i dagens video, jamen det er altså det her bæremarked. Og det kan jeg huske selv, da jeg startede med at investere der, jeg forstod ingenting af, når jeg sad og læste om bæremarked overhovedet. Så det er altså et begreb, som jeg i hvert fald er blevet rigtig, glad for, at jeg kender til nu. Ganske kort, jamen så er et bæremarked, det er generelt set et meget sådan pessimistisk aktiemarked, og typisk så vil alle de her nyheder, som kommer fra forskellige virksomheder, jamen de vil altså blive opfattet som negativt. Typisk, jamen så kommer det også ved, når der er økonomisk opbremsning, og når der er højere arbejdsløshed i samfundet. Og så kan man sige, jamen sidste gang, da vi havde et sådan rigtig bæremarked, jamen det var under finanskrisen cirka 2008-2009, hvor der altså var sindssygt, sindssygt høj arbejdsløshed, og aktiekurserne de raslede bare ned. Så det er altså sådan et indbegrebet af et rigtigt bæremarked, jamen det er, når, når tingene faktisk går ret dårligt på aktiemarkedet. Der er selvfølgelig også det modsatte af et bærmarked, og det er nemlig et bull market. Og det marked, jamen det er faktisk et marked, som nærmest har været gældende siden 2010 stykker, og så helt frem til nu. Der har lige været lidt små kursudsving på vejen, lidt udfald, men ellers har vi sådan set været i et bull market lige siden. Som sagt, jamen så er det altså det modsatte af det her bærmarked. Så generelt så har vi en her en høj beskæftigelse, man er generelt meget positiv omkring de nyheder, som de forskellige aktier eller forskellige virksomheder ligesom kommer med. Og det vigtige at huske på her med et bodmarked, jamen nu sagde jeg jo her, at vi har haft det i cirka eller cirka fra 2010 og så frem til nu med et par små udsving, det er også helt rigtigt. Det man selvfølgelig bare skal huske på, jamen det er bare, at et bodmarked ligesom et bærmarked, de varer bare ikke for evigt. Og der er ikke nogen, der ved, hvor lang tid det er, men det kunne godt lugte lidt af, at vi måske efterhånden bevæger os lidt mere over et bæremarked end et bådmarked, som vi har været vant til de sidste mange år. Så husk på, inden du investerer alle dine, dine, penge i aktier og bare tænker, at de sidste 10 år, der er det gået sindssygt godt. Altså, vi har haft det rent det hvilket har været sindssygt fedt. Aktiekursen, de er gået en vej, det er opad, og de kan selvfølgelig sagtens stige langt øhm, lang tid nu. Men på et eller andet tidspunkt, så vil vi altså få et bæremarked, og så vil din aktie falde. Så bare have det med i dit baghoved, inden du smider alle dine penge i aktier. Det fjerde begreb, som jeg introducerer for her i videoen, jamen det er begrebet Dow Jones, og typisk, jamen så hører man i de forskellige investorkredse, at jeg køber mig ind i Dow Jones-indekset, og det er sådan set det vigtigste aktieindeks i hele USA, så det er faktisk de 30 førende amerikanske virksomheder, eller aktier, som man ligesom har sammensat i det her Dow Jones-indeks. Så det er altså de 30 aller aller største aktier på USA, og typisk vil det jo også være nogle af de største aktier eller største virksomheder i hele verden faktisk. Og bare lige for at læse et par stykker op, af de rimelig tunge drenge som gør sig i Dow Jones indekset. Jamen der har vi altså spillere som Apple Microsoft, Visa og så Johnson Johnson, som er det her medicinal virksomhed. Så der er altså nogle rimelige tunge gutter, som øh, er i det her indeks. Men øh, så hvis du hører derude uh, Dow Jones eller Dow Jones indekset, så ved du altså, at det er de her 30 kæmpe globale aktier fra USA. Det femte begreb og noget, som jeg faktisk også har snakket lidt om før her på min kanal, jamen det er det her begreb shorting eller et shorte aktie. Jeg har nemlig lavet en video omkring GameStop, hvor tre forskellige aktier, jamen de faldt sindssygt, sindssygt meget. Og hvis ikke du har tjekket op for den video, så vil jeg helt klart anbefale, at du lige gør det. Den er der et billede af lige heroppe, over mikrofonen sted. Shorting, jamen det er altså det her med, at når en dealer sælger forskellige værdipapirer, som han eller hun endnu ikke ejer. Og det lyder måske lidt kringlet, men det man så ligesom håber på, jamen, det er jo, at man sælger de her værdipapirer, som man endnu ikke ejer. Og så håber man selvfølgelig på, at kursen vil falde, så man kan købe de her værdipapirer tilbage med en fortjeneste. Så det er altså, man kan sige, at shorting er faktisk at gamble imod markedet. Altså man, det er faktisk det modsatte af det, vi normalt kender. For normalt, når jeg køber en aktie, øh, jamen, så køber jeg den til kurs 100, den stiger måske til kurs 120, jamen så sælger jeg den og har så de her 20 kroner i afkast. Det vil være et fuldstændig normalt aktiekøb. Hvis jeg derimod shorter min aktie, jamen så betyder det altså faktisk, at jeg sælger nogle værdipapirer, som jeg nu ikke ejer. Så håber jeg altså, at aktiekursen den falder, så lad os sige, at jeg sælger noget til kurs 100. Jeg håber, at den falder til kurs 80, og der der køber jeg så op til kurs 80 med en fortjeneste. Så man køber altså værdipapirerne tilbage med en fortjeneste lige så snart, at det går nedad. Så man kan sige, at det her med at shorte aktier, det er jo sindssygt succesfuldt i sådan et, et bæremarked, fordi det er jo her, hvor aktiekursen generelt set øh, går nedad det er sjette og sidste punkt, som jeg har med på dagens liste her over aktiebegreber, som jeg helt sikkert synes er meget relevant for dig at kende. Jamen det er et begreb, der hedder gearing. Og det kan jeg huske selv, at det er sådan lidt krænket at forstå, men det gælder, gør sig faktisk gældende i ret typisk, når man hører om folk, der, der shorter mange aktier. Hvis du hører mange af de her daytrader, så er der rigtig mange dem, der, der shorter aktier med en gearing. Og det betyder sådan set, at man, man køber værdipapirer for lånte penge. Så typisk, jamen, så kan du høre en person på et investorforår sige, siger, jamen, jeg har lige givet min investering med fire. Og så sidder man og tænker, okay, hvad, hvad, altså, kører den i fjerde gear i bilen, eller hvad er det, der foregår her? Men så har man altså, kan man sige, lånt sine, sine penge, eller de penge, man vil købe aktier for, eller værdipapirer for, gange fire. Så lad os sige, at jeg giver min investering med fire, og min investering måske er på 100.000 kroner, så giver jeg den altså fire gange 100.000. Så man kan sige, at jeg låner sådan set 300.000 kroner ekstra til min investering. Og det er jo værdifuldt, hvis man er rimelig sikker på, at man rammer rigtigt på markedet, fordi så kan man altså lige hive nogle rigtig, rigtig store gevinster. Problemet er jo bare, at hver gang, at du låner penge af nogen eller et eller andet, jamen så skal du selvfølgelig betale tilbage på et tidspunkt. Så hvis det går den dårlige vej, og du altså giver din investering, Jamen, så er der altså sindssygt, sindssygt høj risiko forbundet med det her, og øh, du kan hurtigt stå i en situation, hvor du både skylder rigtig mange penge, og har tabt mange af dine egne penge. Så jeg passer altid på med, med, at give men, men nu ved du i hvert fald, hvad det betyder, hvis du læser på diverse investorforer, der er en, der skriver, at man har givet sin investering. Det var altså de her seks uh, aktietips, som uh, jeg selv i hvert fald bruger i mine dagligdage, når jeg sidder og researcher på nettet omkring uh, investeringer og, og, nye aktier til jer, som jeg præsenterer i forskellige videoer her. Jamen så er det de her seks uh, begreber, altså noget, jeg er sindssygt, sindssygt glad for, at jeg ved nu, hvad det betyder. Jeg håber også, at du kan bruge det, og jeg så håber, at uh, når du fremover, hvis du sidder og læser på diverse forer, eller hører nogle podcasts eller, eller andet, at uh, jamen, så er du i hvert fald klædt godt på i øh, til ligesom at vide, hvad de her forskellige begreber er. Der findes sindssygt, sindssygt mange begreber derude, og jeg tænker også i nogle fremtidige videoer, vi gennemgår lidt flere. Men det her, det var altså bare seks, som jeg har udvalgt, og seks som dem, jeg i hvert fald selv bruger allermest i min daglige research. Hvis du kunne lide den her video, så må du som altid meget, meget, meget gerne like den, og husk at trykke subscribe til min kanal. Og hvis du gerne vil have en notifikation, hver gang jeg kommer med en ny video, så husk også lige at trykke på klokken ved siden af. Det er altså alt inden for økonomiens verden med et særligt fokus på aktier og investeringer, som jeg lægger video op af på kanal her. Tusind tak, fordi du har givet at se dagens video her, og jamen, så er ikke så meget at sige, end at vi bare ses til min næste video.